Jeg hedder Marco, jeg er 35 år gammel, og jeg har meldt mig til Go Epic Kronborg på den kvarte Ironman-distance. Det blev Go Epic Kronborg, fordi de havde den distance, som jeg kiggede efter. Jeg har fulgt som tilskuer, når de har gennemført Challenge Copenhagen, og set på via internet, hvordan de har gennemført Aarhus Challenge også. Men distancerne har været lidt for voldsomme, synes jeg, for mig at kaste mig ud i, eftersom jeg aldrig har prøvet det før. Så kom Go Epic Kronborg og tilbød den kvarte Ironman-distance også, som jeg synes var tilpas stor en udfordring og tilpas overskuelig en udfordring til, at jeg godt kunne nå at træne mig op til den, så det var helt perfekt. Jeg meldte mig sidste år til KMD 4.18.4, som var den helt korte distance lige inden Challenge Copenhagen, og blev fuldstændig bidt af det. Altså følelsen af at skulle igennem de her 3 discipliner og skulle kunne omstille sig undervejs, det var en stor oplevelse, og som sagt blev jeg helt bidt af det og strøg ud meget hurtigt efter og købte en lidt bedre cykel end den jeg cyklede på til KMD's 4.18.4, og har siden haft for øje, at jeg på et tidspunkt skulle igennem en rigtig triathlon-distance. Jeg kan godt lide sport, og jeg prøver at få dyrket så meget sport som muligt, men tingene skal også hænge sammen med job og med familie og med andre ting, der skal passes ind. Så jeg får ikke dyrket lige så meget sport, som jeg gerne ville, men jeg holder mig nogenlunde i form, så det er ikke helt skidt. Jeg regner for det første med at komme i den bedste fysiske form, jeg nogensinde har været i. Jeg synes, man skylder sin krop og træne hele vejen, når man har meldt sig til sådan noget, som er en stor fysisk udfordring. Så hele den her proces vil jo gøre, at jeg skubber mig selv fysisk til et sted, som jeg ikke har været før. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så tror jeg også, der kommer nogle mentale ting, at man kommer ud i nogle mentale udfordringer simpelthen undervejs, når man presser sig selv fysisk, og det har jeg ikke prøvet så meget før, så det er jeg også spændt på, hvordan jeg reagerer på det. Så fysisk og mentalt vil jeg få nogle store opgaver og udfordringer, der venter fremover. Det glæder jeg mig til. Så gør det heller ikke noget, man sikkert kan få fjernet lidt af vinterfedtet, som har sat sig. Det må være en sidegevinst. Kort tid efter jeg meldte mig til Go Epic Kronborg, så gik jagten ind på at finde nogle venner, som havde lyst til at deltage med mig. Det var heldigvis ikke særlig svært. Jeg synes, det er vigtigt at få nogle venner med, fordi vi kan gøre det til en social ting, men vi kan også gøre det til en situation, hvor vi tester hinanden, og hvor vi holder hinanden lidt fast i nakken og hjælper hinanden til at få trænet, hvis man ikke lige synes, det er sagen lige på den pågældende dag. Så det er vigtigt at have vennerne med, så man kan træne sammen, hygge sig sammen omkring det, og selvfølgelig ikke mindst konkurrere på selve dagen. Det bliver selvfølgelig mig, der vinder.